klar derude. Jeg har skrevet noget tekst, jeg var ligesom opfølger på det der i går, for at lave det sjov. Er vi der? Okay. Jeg flyder som en vandseng, du ved, jeg lægger det flow, der får dig low, ligesom genseen. Kalder på det mikrofon kingpin, for når jeg rider på kottet, så er der prime beef, ingen ben. Håber du kender mig, har ingen men, og kender du ikke min rim, så ser jeg for mig op på den scene, så jeg kan kaste lidt rundt med min hoodie og lave en slam dunk, ligesom ham der Woody Harrelson. Vinder spiller, trykker hånden ligesom gasbeton. Der er altid plads til fun, yeah. Blockchefen number one, fuld på 24-7, altid on. Ha, som en ægte champion, der ruller tungt, du ved, jeg spiller med en god person. Klar ærterne på egen hånd, når man tager industrien sådan on for on, yeah. Et magisk bånd, et magisk bånd, yeah. Ej, det var sjovt, jeg har ikke mere. Det var det. I må sige, hvad jeg synes. Håber det var det. River Cola, very good. Very good for when you bust flush, you know. Hold den stiv, ikke?